Ja, så står jeg her med Mathias Rønbjerg. Mathias, selvfølgelig kedeligt at høre, at du lige fik cuttet inden UBM. Hvad står du med at tanke her tilbage nu i Rungsted? Altså, det er selvfølgelig aldrig fedt at blive sorteret fra, men jeg er videre nu, og det, der betyder noget, det er bare næste kamp nu i morgen, hvor vi bare skal have 3 point. Når nu du bliver cuttet, kommer de med en forklaring på, hvorfor, eller er det bare løjet af gamet, at man er lidt for mange, og der er nogen, der skal sorteres fra, eller har du fået nogle besked, du ligesom kan bruge for at komme videre? Nej, man får selvfølgelig altid at vide, hvorfor det nu er, at man engang ikke er med. Og ja, jeg fik så at vide, at jeg mangler stadig lidt på fysikken, og det gør jeg selvfølgelig bare hjemme og arbejder videre med, så jeg kan komme med næste gang. Nu kan man sige, med Rungsted og øjne, så kan de jo være glade. Du er så her til at hjælpe til mod Frederikshavn, og selvfølgelig her sidst på ugen, eller her næste uge mod Rødovre, 2 kampe. Hvad skal I råde med nu her for at få nogle point her i jer? Altså, vi har snakket meget om kampen, de spillede i fredags i Frederikshavn. Hvordan der gik galt, og hvordan det kan være, at vi lukker 5 mål hjem. Så skal vi så prøve at arbejde med det, og så først og fremmest skal vi så spille en god kamp i morgen. Gå efter de 3 point. Så kommer der også de 2 store kampe mod Rødovre, hvor vi selvfølgelig også skal have nogle point, så vi kan komme længere op i tabellen. Ja, for I er jo begyndt stille og roligt at klatre op, og det er jo meget tæt i år. Alle ligger og slår alle og sådan noget. Så den vigtighed, der er i de her kampe, er det noget, I sådan snakker om for hver evig eneste kamp, eller har I udvalgt nogle kampe, hvor I synes, det her, det er den vigtige, det er den vigtige? Nej, vi går ud for at vinde alle kampe. For hvis vi er oppe i toppen, hvor vi gerne vil ligge, så er det ikke nok kun at slå nogle hold. Så vi går ud for at slå alle hold, og det ligger vi meget fokus på. Jamen, held og lykke i morgen, og god jul. Tak alligevel.